Hvad så, vi skal lide PP? Og jeg har et træsvær. Ja, sut den. Det er det faktisk. Nå, kom mig, de. Ja, men. Man kan også bare speedpot. Spise post. Jeg kan ikke se ham. Jeg kigger ikke på ham. Jeg glemmer mad, det er derfor, jeg dør hele tiden. Jeg får ham nu. Det kan bare ikke passe, du. Jeg kan bare ikke løbe snart mere. Du har et liv. Jeg tror aldrig, du skal være fighter. Ej jo, det kan du godt. Synes, hvorfor kan han ikke bare komme ind til mig inden med adbakke ud? Nej, det ved han sgu ikke. Og hvis han bare bliver med at løbe, så dør han sgu ikke. Nej, for jeg har ikke mad på mig. Jeg har glemt noget mad. Kast noget mad. Bare løb efter ham. Hvor er du henne? Jeg kan godt se dig. Hvor fanden når de altid går væk? What, han PvP-log? Jeg fik ham med PvP-log!